Jeg vil definere cosinus og sinus, og til det skal vi først tegne en cirkel, som har centrum i 0,0 og en radius på 1. Her har vi cirklen, og den her cirkel kalder vi for enhedscirklen. Og enhedscirklen er defineret ved, at den har centrum i 0,0 og at længden ud til alle punkterne på cirkelperiferien er lige præcis 1. I cirklen skal vi se på den her linje, som skærer i et punkt, og som går igennem punktet 0,0. Den her vinkel, den her linje, danner en vinkel V. På den her måde kan vi så definere cosinus og sinus til vinklen V. Cosinus til vinkel V er så x-koordinaten til det her punkt, og sinus til vinklen V er y-koordinaten til det her punkt. En anden måde vi kan se på de her størrelser er ved at kigge på den her retvinklede trekant her. Denne retvinklede trekant har en hypotenuse på 1, og den retvinklede trekant hosliggende side i forhold til vinklen V, længden af den vil så være cosinus til V. Og den modstående side til vinklen V, længden af den vil så være sinus til V.